Velkommen til Vedbæk Vikingelaug. Jeg hedder Ove H. Andersen, og jeg er øverstepræst her i laget. Vi står foran huset her, hvor vi skal ind og se, hvordan lokalerne ser ud. Og for at komme ind, så skal vi bruge vores nøglebånd, hvor der er en sensor i. Og det gør vi på følgende måde. Vi holder foran her, klik siger det, og vi går ind. Velkommen. Ja, så er vi kommet ind i vores hus, og vi står nu i vores entré, og vi skal ind og se Valhalla. Valhalla er en bevaringsværdig stue, og herover der har vi nogle tavler, hvor man får et skjold, når man har badet i 10 år. Kvinderne her, som er i det her skilt her, det hedder skjoldmøer. Og der er for eksempel en kvinde her, som har fået et navn efter 10 år spadning. Hun hedder Solvej Kvindekæmper. Og vi har herovre, og sjovt nok, så kan jeg jo lige finde mit eget nummer og navn, Ove Rappenholm. Så jeg er også med her. Det er så vikinger og besærker. Og så kan vi se her, så har vi en meget flot udsmykning af trappeklædning, fordi huset som sagt er bevaringsværdigt. En meget smukke med tekster op på væggene, som man ikke må røre noget som helst ved. Her har vi et af vores køkkener, hvor vi har porcelæn i skabene her, som man kan gøre brug af. Der er kaffe og te, og vi har bestik i forskellige skuffer her. Og så har vi også en opvaskemaskine, som man kan bruge. Og når opvaskemaskinen den er tom, så sætter man sit beskidte bestik og kopper herind. Og når den er fyldt op, så starter man maskinen. Og man skal også huske, at den skal også tømmes. Den bliver ikke tømt selv. Og det skal man også huske. Og vi har nogle skilte her, som vi lægger i drift, må ikke åbnes eller stoppes. Og et skilt, der står, at det er rent eller snavse. Så lægger man skiltet her ovenover vaskemaskinen, og så kan man se, hvad der skal gøres. Der er kaffemaskine, og vi har køleskab, man kan gøre brug af. Det er således, at når man sætter kaffe, brød og andet frem, så er det til alle. Man kan ikke have for sig selv og tro, at det skal man have med hjem igen. Når man lægger det her, så må alle bruge det. Vi går nu ind i herrens omklædningsrum. Som I kan se, så hedder herrens omklædningsrum Thor. Herrens omklædningsrum her i Thor, det er meget mindre end damernes, men 60% cirka af vores medlemmer er damer. Så derfor er herrens omklædningsrum mindre. Og det er jo sådan, at vi kan sidde og kigge herude på broen, og herrerne har mulighed for at komme direkte ud her af denne her dør. Og lige overfor, der har vi saunaen, som vi kommer ind om et øjeblik. Her, der har vi udgangen til stranden, og vi har en hjertestarter og skumslukker. Og så har vi her forskellige oplysninger om, rent sikkerhedsmæssigt, hvis der skulle gå noget galt. Og det er jo rart at vide, at vi er i trygge hænder. Når vi skal ind her igen, så bruger vi igen vores nøglebånd, og så kan man komme ind. Her der har vi saunaen. Saunaen er ikke så stor, så den er meget flittigt besøgt. Når vi kigger ud her, så kan vi kigge ud, og den, der står ude på den anden side og tror, at de kan kigge ind, det kan de ikke. Fordi vi har en film på. Man kan lige se, at det er lidt uorden her i filmen, men de kan ikke kigge ind. Og det er sådan, når man er i sauna, så må man ikke sidde herinde, uden at man har et håndklæde omkring sig. Det vil altså både kvinder og mænd. Vi går ud igen. Når man har været ude at bade, så kommer vi herind, hvor vi har en tavle her, en iPad, hvor man trykker sig ind og taster
hvor mange gange badninger man har haft. Og det er også således, at man gør det på sin mobiltelefon derhjemmefra. Og man taster bare sit eget nummer, så kommer ens navn frem. Vi har en husorden her stående, som man skal følge, og det er ret vigtigt. Og det er således omkring husorden, også med vores nøglebånd. Nøglebåndet er personligt, og det er meget vigtigt, at man ikke giver det ud til andre. Så det kan give en måneds eller mere karantæne herfra, hvis man udleverer det til andre. Så pas på det, det er jeres eget. Så har vi opslagstavlen her for vores bestyrelse, og vi kan se her har vi billedet af husrådet, og vi har billedet af bestyrelsen. Og længere fremme herovre, der har vi så en opslagstavle, som er medlemmernes opslagstavle. Man kan sætte alt op. Hvis man har noget, der skal sælge eller andet, så kan man sætte det op her, som har interesse for os alle sammen. Og så har vi et baderum her, og et toilet, og endnu et baderum her. Og det er således, at vi kan trykke på vandet herinde, og man må kun trykke 3 gange. Det er for at spare på vandet, så der er varmt vand til alle. Og så skal vi ind til damerne, i damernes omklædningsrum, som hedder Freja. Freja er et meget større rum end herrerne, som I kan se. Som nævnt før, er der mange flere kvinder. Og de har udgang her, direkte ud, hvor man for at kunne komme ind igen, bruger nøglebåndet udefra, så de kan gå direkte ind. Og de har jo en fantastisk udsigt ud over broen og vandet. Ja, så skal vi på første sal. Vi er nu kommet op på første sal, og vi står her foran vores perlerække af høvdinger. Og der har været 8 høvdinger indtil nu, og vi har den ene, der lige er blevet høvding. Og her er også ypperstepræster. Heroppe på første sal er der kun adgang for medlemmer. Herinde, der kan man spille bridge og holde kaffeslapperat. Og vi har et stambibliotek, hvor man er velkommen til at komme og låne bøgerne, men man må bare ikke tage dem med hjem. Man kan læse dem her på stedet. Over i den anden ende, der har vi et medlemsbibliotek. Og det medlemsbibliotek, der må man gerne tage bøgerne med hjem og aflevere dem igen, eller have en anden bog med, som kunne være interessant for os andre. Der hænger vores skjolde, som er hængt på et skib tidligere, og vi har nogle forskellige udnævnelser med æresvikinger i vores lav og forskellige skilderier. Herover der har vi vores ældstes råd. Det er således, at når man bliver døbt og skal have et navn, et 10-årsnavn, så skal det ældstes råd, som er tidligere høvdinger og ypperstepræster, der skal fortælle og finde ud af et navn til de her 10-års jubilæer. Vi står nu i mellemstuen, hvor vi har plads til at kunne sidde og drikke kaffe i vores sofaarrangement. Og det er også sådan her, hvor man har den her pæne stue, at man fejrer efter sig, hvis der ligger noget på gulvet, ligesom man gør i alle de andre rum, så der er pænt og rent, når vi kommer her alle sammen. Herude på vores altan kan vi sidde og nyde kaffe og kage, og hvad man ellers har medbragt sig. Og vi har vores stander her, som vi har vores logo, der sidder på vores flag. Vi hejser den 1. oktober. Herude på broen, som vi kalder Bifrost, har vi cirka 50 meter ud for at få vores død. Der kommer vi ud lige om lidt. Her i denne stue, der har vi en masse, der sidder om morgenen og drikker kaffe. Og det er her, man mest opholder sig, når vi ikke har nogen arrangementer. Arrangementerne foregår som oftest nede i Valhalla, hvor man også af den anden tirsdag i måneden har sang med musik. Og det er rigtig hyggeligt, og det synes jeg, I skulle prøve at deltage i.
Her gælder det jo også, at man skal sørge for at holde rent. Her har vi, kan vi se, en tepotte, som nogen har glemt at sætte på plads, og det må de have et røf over. Vi har så til det her, den her stue her, et køkken, som er herude. Og her har vi en opvaskemaskine, som vi kan putte vores porcelæn i. Og det er således, at når man kommer her og finder ud af, at maskinen den er fyldt op, så sætter man ikke sin ting her, som der er gjort her. Det skal vaskes af i hånden, og det ved vi, det skal man altid gøre. Det skal I også gøre derhjemme. Og vi har en kaffemaskine her, og så er det således her. Vi kan åbne skabet her og se, det er kaffe og te. Og det er, at vi har sådan en regel om, at når man drukker ca. 45 kopper kaffe, så skal man have en pose kaffe med. Det er ikke klubben, der giver kaffen. Det gør vi selv. Men vi har også heroppe tallerkener og kopper til brug til det samme. Og vi har glas, deslige her. Og det er det her sted, hvor nøglemesteren han lægger nøglerne til jer, hvis I ikke lige har fået dem udleveret og står og mangler det, så kan man finde den her på hylden, hvis ellers man kan få lov at komme ind af de andre. Og vi har køleskab, og vi har en lille fryser, hvis man skulle have brug for at have isterninger med. Vi har komfur her, som man kan gøre brug af. Det bruger vi meget, når vi skal lave vores gløgg om vinteren og til solværv. Vi står her på Bifrost, hvor høvdingen og øverstepræsten døber skrællinger. Det er således, at man skal have 60 badninger om året for at kunne blive døbt. Når man er blevet døbt, så bliver man henholdsvis for mænd, vikinger, og kvinderne bliver til skjoldmøer. Det er meget populært at blive døbt. Når man bliver døbt, kommer man udklædt i en dragt, som man selv har fundet på. For eksempel en sportsmand i en sjov klæde, eller John Dillermand med en lang hale foran sig. Det er meget, meget populært. Er det nok? Vi er nu færdige med rundturen, og som I kan fornemme, har vi et fantastisk lav med nogle gode lokaler og nogle rigtig søde og dejlige mennesker, som betyder meget for lavet og som gør en stor forskel. Rigtig hjertelig velkommen.